gør, som jeg rigtig gerne vil se herinde også. Og det er simpelthen Max og Allan. Allan. Og vi giver dem lige en ekstra hånd her. Tusind tak for en super indsats, jeg må sige. Det er jo det, der sker. Mirakler til sidst. Og det er også sket i dag. Og jeg synes virkelig, I har klaret det flot. Og alle jer, der står her, stort tillykke med jeres praktiske eksamensprojekt i drama. Tillykke! Ja, men på vegne af Dramehold, så vil vi også gerne sige mange tak til Jytte for at have været en fantastisk lærer og vejleder. Og ikke mindst en kæmpe tak for at have været vores ryggrad i det her, og vi alle sammen har haft lyst til at smide hele på gulvet og bare give op. Også selvom til tider vi har været et hold, der kan give en 20-årig grå hår. Så mange tak, Jytte. Tak til Jytte. Ja. Og nu skal vi så lige passe på, at det hele ikke går i stå, fordi vi har jo en aktør mere. Og det er jo så Emil.